Claus, holdet til EM er blevet udtaget i dag. Du har ansvaret for herrene. Hvad er dine forventninger til det EM? Jamen, forventningen er, at vi selvfølgelig skal ned og hente en medalje. Et gruppespil, hvor vi har fire gruppekampe, som vi gerne skulle vinde og ikke få store problemer med. Det bliver selvfølgelig klart sværere, når vi ryger ind i semifinalen og finalerne. Men medalje og guld selvfølgelig. Hvem er det, I skal møde de indledende kampe eller runder? Jamen, vi har fire hold. Vi skal møde Island og Kroatien og Finland og Ungarn. Så fire nationer, som har nogle enkelte gode spillere, også som er med rundt til de internationale turneringer og gør det okay med enkelte præstationer. Så der er nogle kampe, vi skal være rigtig klar i, men vi har nok den bredeste trup, og det skulle vi gerne bevise dernede også. Altså i mine ører lyder det ikke frygtindgydende med de indledende runde. I går vel efter noget mere end at komme videre derfra kun? Jamen det gør vi jo helt sikkert. Det skal vi gerne. Altså selvfølgelig, vores mål er at vinde medalje, så vi skal væk fra. Altså vi skal selvfølgelig ubesejret igennem i de indledende runder og ind i semifinalen og finalen. Og det kan godt blive en hård semifinal mod eventuelt tysk hold, som har okay bredde. Og selvfølgelig også en finale, som kan blive spændende også. Hvem ser du finalen potentielt mod? Altså jeg vil tro, at englænderne er et godt bud på at komme i finalen. Er det en skuffet landstræner, hvis der ikke bliver guld til Danmark? Nej, det er det ikke, men vi skal have en medalje, det skal vi helt sikkert, det er det, vi skal gå efter. Og selvfølgelig skal vi også gå efter guld, det er vores mål, men England har et godt hold, og tyskerne kan også godt stille et godt hold. Tak.